Skift arm. Nemlig. God dreng. Ja, god dreng. Ja, ro som der, ro som der. Det er ikke tit. Igen. Lige ved. Nemlig. Helt forbi. Afsted. Bliv ved, bliv ved. Afsted. Færdig ham. Dygtig dreng. Ja, dygtig dreng. Meget, meget for sent. Afsted. Dygtig. Lad det være, mand. Dygtig. Ui!
Nemlig. Napper. Napper, napper, napper. Ja. Ja, det kommer så en lille bitte smule. Tygtig. Kunne den ikke? En dum tegnfilm. Sådan. Hold ved dem.